Nå, Tulla. Vi har lige haft en gennemspilning, og vi er nede i kælderen under salonen, hvor vi skal opføre dukkespillet. Drengen, der spurgte om det umulige. Ja. Til festivalopvarmningen den 1. august. Ja. Hvordan har det været for dig? Jamen, det har bare været helt fantastisk. Altså, for det første er jeg jo super glad og ydmyg over, at du har inviteret mig med til at lave dit vidunderlige dukketeater. Og som du jo ved, har jeg hver gang du har nævnt dukketeater, og sådan, vi er kommet ind på det, vi har jo kendt hinanden i mange år. Ja. Og der har du jo sådan med ujævne mellemrum, at har vi jo ikke kunne komme uden om det her dukketeater, som ligesom er en del af din fortid. Og så sådan har jeg ikke kunne lade være med at sige, jeg synes det er så magisk, at du er dukkemager, og du har den der fortid, hvor du har lavet det der skønne dukketeater. Så jeg har bare sådan tænkt, wow. Og jeg er også sådan lidt, tror jeg, irriteret dig lidt nogle gange, hvor jeg bare sådan, været sådan, dukketeater, Michael, kom nu i gang, underforstået. Så er du bare sådan, nej, det kommer ikke til at ske. Og så lige pludselig er der sket et eller andet. Du har simpelthen taget gode gamle kluk frem igen, og dine skønne dukker. Og så lige pludselig tænkte du, jeg ved ikke, hvad du tænkte, det må du selv fortælle. Men så er det jo blevet en realitet, og det her dukketeater er taget op på ny. Og så får jeg lov til at være med, og det er jeg bare så glad for jeg synes, det er vanvittigt sjovt, og jeg synes, det er rørende, og jeg synes, det er så fedt. Men hvordan kan det være, at du er så vild med dukketeater? For det har du været, hver gang vi har snakket om, okay, vi har ikke snakket så meget om, når vi er kommet ind på det, så er du hver gang sådan set helt lyksalig ud. Har du et eller andet særligt med dukketeater? Ja, det tror jeg på en eller anden måde, jeg har. Altså, jeg vil sige, jeg har aldrig dyrket dukketeater særlig meget, men jeg kan godt lide det der med dukker. Du ved, Julerup Færgeby og Vinterby Øster og sådan noget. Det er jo nogle julekalender, jeg er vokset op med. Og jeg synes, de der dukker er vidunderlige. Og jeg synes, der sker et eller andet, når der kommer dukker på scenen. Der sker bare noget andet, i stedet for, at det er mennesker. Det har en eller anden sådan naivistisk magi. Det er jeg helt vild med. Jamen, det har en form for magi. Det har det. På en eller anden måde, så overgiver man så meget let til et dukkeunivers. Man ved ikke, hvorfor det er sådan. Der er jo rigtig mange mennesker, som har helt deres egen indfaldsvinkel til det. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Og samtidig vil jeg også sige, altså når vi to har snakket dukketeater, og du har været sådan lidt ad. Jeg synes, det er meget specielt også med dukketeater. Det er ikke hver anden, du møder i Irma, der laver dukketeater, vel? Heller ikke i Bussen. Det er ikke særlig almindeligt at lave dukketeater. Og jeg tænker bare, wow mand, når man har den gave at kunne lave dukketeater, så synes jeg da bare, så skal man da gøre det, hvis man gider. Det er jo et sjovt forløb, det her, Tulla. Ja. Og du er jo blevet draget rigtig meget ind i det, fordi du laver musikken til forestillingen, og vi har også nogle sange, hver især, og sammen. Og du er jo også dukkefører. Altså, du har jo lige så mange dukker, som jeg har. Altså, okay, jeg har sådan en gennemgående dukke, men jeg har 2 dukker, og du har faktisk 3 dukker. Men du har jo Kluk, som jo er hovedpersonen. Selvfølgelig har du det. Så kommer jeg så ind på sidelinjen med de andre dukker der, ikke? Og det synes jeg også bare er mega sjovt. Du har haft meget let ved at finde de der karakterer. Jeg kan fortælle dig, at da jeg var barn, der legede jeg altid med mine bamser. Og når min far kom op og sagde godnat til mig om aftenen, så havde vi et helt ritual, hvor han skulle sige godnat til alle mine bamser, og der var altså mange. Og allerede dengang, der havde de forskellige stemmer og forskellige karakterer. Det var bare noget, der kom. Der var en, der hed Herbert, som havde sådan nogle ternede bukser på. Og han var sådan lidt stram i Gittet, sagde han i stedet for goddag, Gittet. Og så var der Mickey, som var flabet og sådan noget. Altså, du ved, jeg elsker det der med at gå ind i de der figurer, og netop sådan lidt barnlige figurer. Eller sådan. Det tror jeg bare altid, måske har jeg bare gjort det, og ikke tænkt over det. Men nu er jeg jo voksen, så nu kan jeg jo ikke lege med bamser, men det gør jeg jo så igen. Jeg legede det igen med mine sønner. De måtte jo så også på den med alle de der bamser, som jeg kan forskellige stemmer, ikke? Og nu er det så mine børnebørn, altså Louis. Han leger også med bamser, hvor jeg så giver dem forskellige karakterer. Jeg kan simpelthen ikke lade være. Jeg synes jo, de er levende på en eller anden måde. Må jeg have lov til at spørge, hvordan det har været for dig? At tage det op igen efter så mange år? Det er meget mærkeligt. På den ene side, så er det jo meget hjemmeligt, fordi jeg er hjemme i universet, og jeg kender dukkerne, og jeg træder jo ind i noget, som jeg... Det er vel 20 år siden, jeg sidst har spillet. Og der spillede jeg i 12-13 år. Jeg levede af det. Jeg lavede 13 produktioner, som jeg rejste rundt med om sommeren på museer og slotte i Danmark. Og levede jo af det. Så det var mit liv.
Og jeg ved ikke, hvorfor det har været så langt væk. Jo, det ved jeg godt, fordi da min første roman kom, der holdt jeg op med at spille dukketeater, fordi jeg synes, der var så meget sex i den. Så det synes jeg altså fungerede dårligt med de der familieforestillinger, jeg lavede der. Og så var andre, der sagt, at det var da egentlig meget spændende. Altså, jeg har det altid sådan, at hvis der er noget, jeg føler, jeg mestrer. Jeg var ikke særlig god i starten, men jeg bliver rigtig god til sidst. Og når der er noget, jeg kan, så skal jeg bare have bekræftet, at jeg kan det, og så gider jeg ikke mere. Fordi det er processen, jeg synes, der er spændende. Ja. Og jeg ved også, fordi det snakker vi jo om, nu har vi lavet mange forestillinger sammen, Tulla, ikke? Og ofte sådan, når vi har lavet en forestilling, så står du der og synes, det kunne være fedt, at vi kommer ud og spiller en masse gange med det. Og der har vi altid sådan lidt forskellige indfaldsvinkler til det, fordi jeg har det jo sådan, at hvis jeg synes, det fungerer, så er jeg sådan set færdig med det. Ja. Og jeg ved, jeg kender jo mange skuespillere og også andre dukkeførere, at alt efter, hvornår de kommer ind i processen, hvis de kommer ind sent i processen, hvis der er nogle andre, der har lavet forestillingen, nogle andre, der har lavet dukkerne og scenografien og det hele, og de først kommer ind og ligesom skal føre dukkerne, så er de så sent inde i processen. Så når jeg ligesom er færdig, når forestillingen fungerer, så er de lige i starten jo, og så er det jo klart, at så vil de gerne spille en masse gange jo. Ja. Fordi de er lige kommet ind i det, hvor jeg omvendt føler, at der er jeg faktisk færdig med forløbet. For dengang jeg turnerede med dukketeateret, som hed Alf Dukketeater, der spillede jeg faktisk kun 10 forestillinger. Det var det, jeg havde regnet ud, at hvis jeg spillede og tog en rigtig god hyre for det, så kunne jeg få til at løbe rundt. Og så gad jeg ikke mere. Det står jo meget grel kontrast til rigtig mange af mine kollegaer, der bare synes, det er skønt at spille gang på gang på gang på gang. Men det kan jeg så også godt forstå, du ikke gider. Jeg kan godt forstå, du ikke gider at opføre det 100 gange, eller du ved. Men jeg tænker, nu snakker du så om 10 gange, ikke? Jeg tænker, måske bare 3 gange, ikke sandt? Fordi det er jo også et eller andet med, at man får bygget noget op, og så når det sidder, så har man jo alligevel stadig ikke været ude i alle krogene. Men jeg forstår godt, at du ikke gider. Men jeg har jo løsnet lidt op, fordi jeg siger, hvis der nu skulle komme nogen, der siger, jamen, I kan spille herover, og der ikke skal sættes op og gøres prat 700 forskellige steder, så kunne der godt være en mulighed for noget lidt bagefter, ikke? Så på den måde er der gået lidt på kompromis, ikke? Jo, det må man sige. Så jeg har ikke helt lukket døren. Hvis jeg skal mødes med nogen her senere på måneden, hvor det godt kunne være, der bliver noget mere festivalarbejde her senere på året, og der vil den faktisk passe fint ind, men det er slet ikke noget, jeg ved om sikkert, men der har jeg da faktisk sagt, at jeg synes, det ville passe godt at lave det der, hvis det var. Det ved vi jo ikke noget om, men så på den måde er der måske noget der, ikke? Jeg er i hvert fald fresh. Og det er skønt. Du har jo en fantastisk entusiasme, Tulla, og din energi og din dedikation er jo fuldstændig enestående, fordi jeg ved jo, at hvis jeg har dig med, så kan jeg regne med dig. Dels har vi arbejdet sammen så mange år, så vi kan regne med hinanden. Det er ikke et spørgsmål om, fungerer det ikke. For jeg ved, hvis du går med på det, altså hvis du æder manus der fra starten, ligesom siger, jamen, det kan du godt være inde i, så ved jeg, at jeg har en super god samarbejdspartner, fordi og det har du også gjort til den her forestilling, har lavet noget fantastisk musik, som man også kan høre på den lille trailer, som du har lavet lydsporet til, som er fantastisk. Når jeg synes, ting er sjove og sådan noget, så er det rigtigt, så bliver jeg virkelig entusiastisk. Ikke? Og jeg synes jo, det er så sjovt, det her. Ja. Hvad betyder det for dig at træde ned i det der mini-univers, som dukketeateret er? Fordi nu har vi lavet mange forestillinger sammen, men det er jo første gang, at vi prøver at arbejde i det her format. Ja, det er rigtigt. Men jeg synes bare på en eller anden måde, det er jo også det, der er så fedt. Altså, det er jo ikke noget med, at vi begrænser hinanden eller sådan, vel? Og jeg synes virkelig også, du siger, altså, wow, altså, gå nu bare i gang med det, ikke? Og jeg får lov til at være de der figurer, og får lov til at skrive sange til dem og sådan noget, hvor jeg selvfølgelig tager udgangspunkt i alle de ord, du har lagt klart, for det skal jo være dit. Det er jo ligesom dit værk. Men bare det, og sådan, så får jeg lov til at lave de der sange der, får lov til at lave de der musik og sådan noget, det er jo en gave for mig. Fordi jeg synes jo, at jeg kan bruge den palette, jeg nogle gange har. Ikke? Og det passer bare lige ind her. Og det havde jeg egentlig ikke kunne forudse, men jeg synes, at det passer rigtig godt til de ting, jeg kan. Men jeg tænker, at det der univers må ligge tæt på dig, Tulla, fordi tit, hvis jeg sender noget tekst til dig, jo, du kan godt læse det, men du vil meget hellere have, hvis jeg sender nogle lydfiler til dig, ikke? Altså noget, du kan lytte til, noget, ja, det er auditivt, ikke? Og man kan sige, at det her er jo meget auditivt. Men det er nok, fordi tingene går meget ind gennem mine ører, fordi jeg beskæftiger mig med musik og lyd så meget, ikke? Jeg kan jo heller ikke noder eller noget. Altså, jeg er meget, det skal ligesom ind en anden vej rundt, end kun gennem øjnene. Energierne skal ind gennem ørerne, det skal. Men Tulla, meget af det, du har lavet, fordi der kan man sige, der adskiller vi os lidt fra hinanden, ikke? Fordi vi har forskellige indfaldsvinkler der. Altså, du er meget spirituel i de der mange af de ting, du laver. Ja. Hvad har du gjort med den spiritualitet i forbindelse med den her? Altså, der vil jeg så våge en påstand, Michael. Du er også meget spirituel.
Du ved det bare ikke selv. Det er ligesom Kluk, ikke? Altså, han ved ting uden at vide det. Ja. Fordi, ved du hvad? Du kredser nemlig meget om samme ting, som jeg kredser om. Og det er jo det, der bliver så smukt. Netop fordi måske også man ved, at du er sådan, du overgår ikke det der spirituelle og sådan noget. Og så alligevel bliver dine stykker faktisk ret spirituelle. Fordi du kredser meget om at flyve. Og det sidste, du lavede der med Tonys sidste dans der, ikke? Hvor han ligesom, hvor forsvinder han hen til sidst og sådan noget. Jeg får helt gåsehud. Og jeg synes simpelthen, det er virkelig, virkelig smukt. Så du kredser bare meget om de samme temaer, som jeg egentlig gør. Og det var den forestilling, vi lavede sidste år på festivalen. Så min spiritualitet, den er med. Jeg er jo heller ikke sådan, går ikke rundt og er mega spirituel hele tiden og sådan noget. Altså jeg går også, du ved. Altså der er jo et flyvetema, ikke? Og der er også et drømmetema, ja. Og der er jo også et noget mere ønske og... Ja, ham den store nøglemester. Hvem er han, og hvad kan han, og hvor kommer han fra og sådan noget, ikke? Ja. Så du har grædet mig? Jeg tror det. I hvert fald på nogle områder. Hvad tror du, vi skal lave mere dukke til? Jeg kan jo kun sige, at jeg håber det. Jeg lader det være op til den store nøglemester. Og vi ser. Se, om han finder de rette nøgler. Ja. Der sker det, der skal ske, det tror jeg.